Det som gamle popcorn, for de poppede for årtier siden. Man kom kølig, men tager den ikke tilbage til isen. Ungdomstur er en tur af turinteresserede unge, som laver koncerter rundt i landet. Vi er delt op i 5 dele. De mange unge fra de forskellige ungemiljøer har så været på camp, hvor at de har lært mere om de forskellige spor, som de er interesseret i. De har blandt andet lys, lyd, turmanagement, foto og installation. Jeg har lært på den her ungdomstur, at turmanagement er meget mere end bare at hente drikkevarer til band. Men det er også et samlet koncept med at få alle til at arbejde sammen på tværs af områder, og man ikke føler, at man sidder alene med et eller andet. At man godt kan finde ud af at være ung tekniker og være ung afvikler, og at man ligesom kan sige til den voksen, der er på ens ungemiljø, sådan, hey, det her har jeg lært, og det er mega sejt. Jeg vil helt sikkert sige, at jeg føler mig tryg i mit spor nu i forhold til, da jeg startede med det. Da vi var på campen, så vidste jeg intet omkring fotografi. Men nu så kan jeg sidde i min kamera og lave med mine manuelle indstillinger, og så også prøve at tage meget bedre billeder, og så prøve noget nyt. Jeg vil sige, at jeg føler mig meget mere tryg i mit spor nu. Som projektleder blandt andet er det jo noget af det, man også arbejder med i et ungemiljø. At få samlet tropperne og få sikret sig, at alle har det godt. Jeg vil helt klart sige, at jeg føler mig mere tryg i en måde at strukturere et godt arbejdsmiljø i et koncertregi.